Okay, så skal vi i gang med at spille Crack Pack. Og det bliver jo episode 1, det her. Så velkommen til Crack Pack. Og det er single player. Men vi er to. Ja, er to. Så skulle du næsten også starte en Crack Pack hver, lige sådan, så man kan fulde sæde. Ja. Nå, Og du ved ikke, at spille noget fint, det bedste. Nej, det er også nemmere lige. Okay, så jeg har lige samlet lidt materialer og ting, men nu står vi bare og skal have alting kørende her. Så. Okay, så vi lyser lige op. Ser vi lige, hvor det kan spawne mig, så det kan, ja. Og vi optager i 60 fps, fordi at det kommer YouTube snart til at kunne håndtere. Og det skal faktisk med en let's play. Noget rigtig originalt som... Hvad fanden? Hvad sker der her? Ej. What? Blå creeper! Hvad? En mana creeper? Åh, oh, nej! Altså, pælvede også blå svampe. Hvad sker der her? Og sådan en stort grønt træ i nettet, altså for hænden. Fanden. Okay, der er også de der overstående. Hvad skal der ske? Mana creeper. Ja, okay. Bap. Lige så snart jeg lyser op, så kommer der bare zombier. Unknown. Ej. Unknown har ikke noget liv. Hvad fanden? Der er også en imp dernede. Hvad sker der? Den er kanin. Hvis du højre klikker på de der kaniner, kan du få dem på hovedet. Åh, peaceful, mand. Det her kan jeg overhovedet ikke håndtere. Hvis du højre klikker på kaniner, så kommer de op på hovedet. Det er også bare fedt. Ja, for mit vedkommende er jo venstreklik. Nå ja. Moonstone og Ars Magica. Ej. Ja, okay. Der er ingen zombier. Så lyser jeg. Så sværmer der bare. Det er da bare hyggeligt. Hvad er det, så jeg skal pisse ud til? En lille tøbs. Nå. Men så skal vi jo lave en pikøkse. Så skal vi ned og finde nogle ores. Og skal så grind dem off-cam. Ej, jeg vil ikke lave for meget off-cam, fordi så bliver det ligesom bare sådan en only off-cam-verden der. Der er der en mule. Så er vi skundet for. Ej, blødplet. Nå, nu skal jeg se, om jeg ikke finder tilbage i orden. Sig ikke, at jeg har låst allerede, mand. Ej, limestone. Osmium. Oh. Sikke, men nu spændende ting der. Hvor fanden var det, jeg fandt ned i? Jeg fandt 39 fps. Oh. Sådan der. Ja, hvor var det, jeg faldt ned henne? Fanden. Minecraft. Og oh, det skal være herop. Minecraft. Minecraft. Nej. What? Okay, man, kom op her. Det er bare flot. Ja. Det er da lidt. Nå, herregud. Lidt herregud. Her er det jyt. Nå. Nå, sit altså.
lille Lars. Jokes. Johanna, du vil stille sig forever! Christine, fuck af! Christine! Man ødelagde lige optagelsen. Jeg skyder den næste person. Nå, det klipper jeg bare ud. Gjorde du, mand? Okay, det fylder faktisk overraskende lidt, sådan en optagelse her. 200 megabyte. Nå, skal jeg lige have arrangeret alt det her. Jeg kan ikke huske, om jeg har noise gate på. Nej, det har jeg vist ikke. Nu er det fordi, jeg putter alle de her sukker på min telefon. Okay, så vi skal lade en tool station. Vi skal også lade tool forge. Jeg tror også lige, jeg propper nogle sukker på min. Det er ligesom, det gør nogen forskel. Jamen, det, jeg synes, det gør det. Jeg går lige over og henter en. Ja. Du skal bruge sådan et par stykker på. Nå. Okay, så vi skal have... vi skal have minet okay. Lidt. Okay, hvordan er det nu? Der er rimelig meget bakkonstrøjer, der ikke? Jo, man kan høre en computer. Ja, det ser her dumt ud, men altså. Det virker. Nej, der kommer sådan en blød plet, når man hopper ned. Når man falder. Når man tager fall damage. Ja. Nå, men vi skal jo bare have... Minet. Appetite. Hallo? Ja. Okay. Lol, prøv lige at se et eller andet. Hallo? Skal vi se. Nå, du er stadig lol. Skal jeg se. Jeg ved ikke, om... Det er en lille forskel. At man kan godt høre det mindre. Altså, jeg har ikke puttet dem alle sammen på endnu. Nå, nå. Altså, man kan høre, der kommer mindre og mindre computerlyd. Okay. Meget hyggeligt. Er det bare fedt at kunne lave noget, så der bare overhovedet kommer noget computerlyd eller keyboard. Rigtig professionelt setup. Hvad så med nu? Okay, prøv at... Okay, ikke pusle med noget som helst. Lol. Jeg skal faktisk skrue sådan et godt stykke op, for at man kan høre sådan... Den der blød... Okay, og ja, min computer larmer jo helt. Larmer mere meget. Okay, hvad så med... tastatur? Åh, det er dejligt, når det er pisse høje lyde. Ja. Ja. Og så med tastaturet, hvordan er det sådan? Det er til at holde ud. Okay. Man kan godt blive træt længden af de der høje klik, men det går. Ja. Jamen, kan man ikke få sådan nogle, sådan et par gummiringe, man kan sætte ned? Jo, men der er stadig der, når du trykker på dem. Oh. De der activation clack. Åh, ja. Sådan det. Nå, så skal vi ned den her ude. Okay. Nå, men indtil videre, så er det jo fint nok at spille Krabk. Jeg tror faktisk, jeg uploader dem her, og så publicerer jeg dem, når lige snart jeg ved, at nu kan man se 60 fps videoer. Ja. Hvad er det? Simmerlight over. Se, kan man ikke lave waypoints der? Det ved man ikke kan. Kunne man i hvert fald med Sans Minimap. Vi skal i hvert fald også have, hvad hedder det, Iron. Så vi kan lave sådan en Tool Forge. Ja, ja. Tool Forge, det bliver en top prioritet. Og så skal vi lave et smeltery. Det lader sgu da hurtigt op, det der. Når man går rundt. Ja. Også når den er krænket fuldstændig op, det er hjernedødt. Det lader sgu da. Jeg skal sgu da have nogle flere batterier i det her så. Jeg må lige finde ud af, hvordan man laver waypoints. Så jeg kan
Okay, jeg har vist også sådan en glider eller sådan noget. Nå ja. Eller en shift, og så... Nå, jeg slår, okay. Shift, tror jeg. Og jeg troede bare, den er glider var spild af lort, fordi at... og så fordi jeg ikke vidste, hvordan man styrer den. Ja. Ej, jeg var bare sur. Ikke, glider, bror, den virker ikke. Ja. Jeg har sådan en faldskærm. Så synes man falder mega langt ned, og så kan man bare lige trykke en gang på shift, og så tager man ingen for damage. Jeg er bare det her shock-absorber boots, bare kring helt op, sådan så. Det der limestone, det er altså fedt. Det ser mega sød. Ej, så grimt det der halløj, der jeg har sat på min chestplate, sådan så at man bare flyver mega langsomt ned, og tager man ingen fall damage. Så ser jeg bare, ja, så ser jeg, om jeg har nok til de her fire blocks, det tror jeg sgu ikke. Kan se lige her. Okay, jeg har halvdelen, lidt over halvdelen af hjernet. Det er bare lidt, hvor mange crafting tables man skal lave, når man skal lave sådan, så man kan lave ordentlige tools. Og alle de her stencil tables og part builder og... Pis og lort. Ja. Der er monster spawner. Arrow. Ej, der er en spawner, der spawner pile. Lol. Åh, oh, den ramte mig simpelthen på peaceful. Åh, oh, for helvede. Det skulle være en lortespawner. Okay, det, nu har jeg brugt mega meget af mit energi i mit, mit power armor til at løse sådan en hel sted. Jeg tager lige et screenshot af det. Nå. Så jeg tror også, vi skal cut episoden, og så... Må jeg have det til... Ej, det er endnu en spawner. Lort. Hvad? Nå, men vi cutter episoden, og så kan vi mine lidt off-cam, og så ses vi næste gang. I må have det. Hej, hej.